Hvad så YouTube? Nej. Det her er Good Luck Gaming med vores gæststjerne. Chris Voldby. Okay, vi er i gang med at bygge spawn i vores nye townie. Hey, hvad så YouTube? Good Luck Gaming her, og ja, vi er tilbage fra før. Vi skal til at lave en rangtavle, og det er vores nye townie med Chris Voldby. Jeg har brug for flere stærs. Lav nogle flere stjerner. Du har gjort tavs. Og Gustav er blevet tavs. Ja, jeg er blevet tavs selv. Ja. Fordi han har skaffet noget, og så ifølge dem var det ikke ham, der har skaffet det. Ja. Men altså, nu shit altså, vi starter bare helt forfra. Okay. No, we don't care, dudes. Okay. Hvorfor bruger du diamond blocks? Okay, vi lader være. Jeg har kun... Jamen altså, vi har jo ikke så meget. Og mit arm er ved at gå i stykker, eller i hvert fald sko. Okay, redstone. Nej, jeg har brug for stairs. Har I ikke mere cobblestone eller noget? Ja, jo, jeg har 7. Men det er da også helt vildt meget. Jamen, jeg har også 64. Okay, så giv mig dem. Og jeg har faktisk også, lad mig lige se. Ellers er det jo heller ikke noget... Sådan der. Men hvor er... What? Hvad? Er det mig der? Hvad? Okay, måske kunne jeg alligevel at tage lidt fra ham. Jeg har jo bare... Ja, øjeblik. Ja. Der var min lillebror også, så... Jeg får godt af måtte. Det er fordi, at vi tror, vi er sultne. Jeg tror, vi snart skal gå ud på. Vi kan snart ikke spille mere. Eller vi skal måske til at tage en log game jo. Forlader I mig bare, eller hvad? Ja, om lidt altså. Ikke nu. Skal du køre? Vi skal køre. Hvornår? Om lidt. Skal snart hjem. Nej. Det er os. Min far, dig og min lillebror. Okay. Sådan er nu færdig, Gustav. Ja. Nå, lad os se. Gustav skriver på farve. Kom så, skriv på farve. Men kan jeg det, hvis jeg har gjort tavs? Prøv. Okay, det kan jeg godt. Det skal bare lige være med stort hæk. Det er jo stille. Men nej, jeg tænker vi laver overskriften heroppe med en iron block. Nej, skal det her ikke være... Nej, fedt. Medere af stedet hjælper. Ej, så gå dog hen ad min. Så langt. Ja. Hey, Så går jeg hen ad min, og hvem har taget alle vores stiger? ikke nogen. Okay, Gustav, kan du lige give mig en iron block? Ej, jeg har ikke så meget. Hvad laver I herinde, altså? Hvorfor er det? Den der. Jeg skylder mig lidt. Og så skriver vi, jeg tænker vi skriver ringtavle der. Jeg kan bare ikke skrive det. Eller hvad? Den her. Lad os se. Nej, ikke mellemrum. Ah. Jeg kan ikke skrive farvel. No. Nå, vi må få Gustav til at gøre det. Så det er ligesom i de gode gamle dage, hvor jeg var inde på den anden tavle, hvor jeg skulle være sådan en... Skriver. Ringtone. Farve. Okay. Jeg tænker, at du kan sætte på den nederste rang. Kan du det? Det er tastatur med virus. Nej, men det skulle ikke være med den farve. Og han kan skrive forskellige farver. Og så kan vi også bare... Og så... ja. Vi skal... Det er Gustav nu. Karkus. Koen. Skråstreg nedad. Han har magtform på. Skråstreg nedad. Nå, hvordan går det med Chris Voldby her? Jeg skal lige skaffe noget cobblestone her.
Ja, det kan man se. Nå, jeg tænker snart, vi udbyder og laver nogle plots. Ja, det bliver sådan. Den første, der joiner, får et ekstra salgplot på 100 kroner. Nej, det første, der joiner, han får sgu da hjælper. Den første joiner får hjælper. Rainbow Dash. En æderkop! Kød! Til der edderkop, mand. Ja. Okay, ved du hvad? Jeg tror, vi laver nogle kister. Jeg har bare ikke noget træ på mig. Ja, okay. Ved du hvad? Skal vi sådan her? Skal vi sådan her? Og så skal vi sådan der. Men nu kunne der noget andet. Okay, så kan vi bare sådan her. Hvad skal vi så nu? Ejer, hvem ejer? Ej, det er mig. Lad alt. Okay. Lad os se, hvad der står. Nej, vent, skal vi gøre sådan der. Under det grav. Så skal vi ejer. Så skal vi sådan her. Og så skal vi... 1, 2, 3. Han skal... Hvad står han? Mega rainbow. Medejer. Hvem medejer? Ja, Det er ring. Jeg kan så ikke forvirre dig om det ikke dig, Lukas. Ej, det der. Så skal vi så. Jeg snakker den edderkop. Med en bøf. Vi bøffer den edderkop. Jeg kan ikke huske, hvordan man skriver sådan der, ligesom mig. Jeg gjorde. Vi bøffer dig! Shit. Okay. Sådan der, det var det bøffet. Nu bøffer vi en kylling. Ja, det er ret godt. Wow, den kylling var nem at bøffe. Og vi har et lavere lige ved os. Jeg tror lige, jeg tager bad. Tager vi bad? Nej, lad være, Lukas. Dør! Ikke. Nå, så langer vi den der endnu med en. Okay. Vi bøffer skelettet, imens det brænder. Vi bøffer et brændende skelet. Og nu bøffer vi en enderman. Det går ikke så godt. Vi må hellere nok det brændende skelet på. Hvad hedder du, Lukas, på Minecraft? Lukas 003. 03. Ja, jeg får ikke bare ikke farve. Det glemte jeg fucking lige. Sæt det og lær nyt. Hvor blev enderman af? Ved du hvad, du får faktisk nogle seje farver. Jeg tror, jeg vil lave alle mulige farver, jeg ikke kender. Du får 10'eren. Okay. Skal vi tjekke? Jeg tjekker lige, hvad det er for en. Okay, det er ikke en 10'er. Vi bruger med 9'er. Okay, nej, fordi 9'eren er dårlige. Det er sådan grå farver. Eller hvad, det ved jeg faktisk ikke om 9 er. Meget og. Der står 9'er, så er det et tegn. Okay, den er meget fed. Kan smide verden. Nej. Ja, jeg var engang med hjælper af Valis, og der kommer nok også Prisoner og noget andet ud på den her kanal. Ja. Så skal mig og Lukas helt klart lave en prison, hvis jeg hænger igen. Du er jo med Chims, er du? Jo. Ja. Jeg vil Chims ind på Prisoner. Vi har snippier, og vi har bare det hele her. Vi har også en creeper, som bøffer. Og så eksploderer den. Og så bøffer det den der ud. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal lave, så jeg bøffer bare. Eller. Lukas! Hvad hedder du? 15.11.03. Lige præcis det, jeg vil forudse. Så, sådan der ser du ud. Ja. Lad os se. I har nemlig ikke set det, men det har jeg, fordi vi sidder lige kan sådan ikke en skrive flere, mand. skriver assistent. Men altså, okay, det er også Nej, fordi hvad nu Chris han får i hvert fald også. noget af. Ja. Men den første, der kommer ind for hjælper. Ja. Og det så får de et gratis plot. Ja, det tror jeg. Men det koster stadig 10 eller 15 om dagen. Ja. Ved du hvad, skal jeg lige sætte tags på det? Ja. Skråstreg T med jord. Jeg kan ikke huske, hvordan man skal gøre. T, Z, så er det tags. Nej, vent, vi har ikke 15, har vi? Nej, Okay, vi brænder lidt i et eller andet. jeg får ikke penge af det. Hvad? Jeg får ikke penge af at brænde. Jamen, kan du så ikke bare lige gøre det, mand? Okay. Hey, Bondemand er 6 minus. Jeg tror jeg lige var bondemand og bliver smed.
Kan du også være 6 minus? Chris, Ja. hvad er det nu? Miner du lige nu, eller hvad laver du? Jeg er i miniverden skaffet lidt glowstone dust, og så skal de have lidt mere Jobs. cobblestone. Jeg skulle lige have lavet nogle slabs. Okay, I må lige sige, hvad Chris hedder, fordi jeg skal lige sidde og holde til. Han hedder... Det er alle mig inde lige nu. Så Og så er det som der, og så... Slash back. Nej. Hvor er det? okay. Chris. Til spawn. Kan jeg ikke lige skrive lige noget i chatten? Chris. Chris Voldby. Anna? Yep. Okay, fint, lad mig lige se. CHR. Yes. Nå, SS. Vælg bare med O. Sådan der. Og Okay, se så hans nu kan du se dit navn. Eller dit Rainbow Dash ting. Kom lige herop og min den her med Siltouch. Silk Touch, jeg har kun én, så vi skal lige... Nej, jeg gør det bare med hjælp. Du nåede det ikke. Det bliver fuldt. Guys, goddamn. Det nåede du stadig. Mine lige de andre også med Siltouch. Hvad for nogen? Dem her. Yep, 3. Nu spiller Alex PS Team Fortress. Og det er en af mine andre venner. Kom lige op med de der stykker glowstone. Ja. Nå nej, det er ham, der har det. Og Karo, Hvad? jeg smider lige noget cobblestone ned til dig. Lav lige nogle slabs der. Hvad er slaps? Er det... Det er bare. Det er de der half slabs. Ja, okay. Det er halve. Ja, okay. Jeg ser noget, hvad skal jeg lave? Ja, Ja, hvor var de der stykker glowstone dem så? Altså, jeg kunne til at lave slaps ud af alt. Skal vi udvide? Ja, det er okay. Skal vi udvide her? Ja, men nu... Chris, har du nogle penge? Ja, 100... Hvad var det? Skal vi se. 175. Jeg har ikke sat tags på endnu. Jeg havde 64 mere. Okay. Hvad nu? Kan I lige glemme sætte noget? Har du claim? Ja. Så lad det godt. Lukas, Ja. kom lige herop. Fik du ikke det der glowstone, jeg kastede ned? Nej. Jo, du fik lidt. Nej. Jeg har intet. Jeg skulle gerne have 8 stykker. Jeg har 1 stykke. Her, jeg har 3 der og noget Eller så udvide. Okay. Okay, det er det fint. 2 jord. Sådan der. Vi kan begynde at blive stående det. Boys, vores spawn er færdig. Skal vi ikke lave plot her bare for at få udvidelse? Altså, jeg synes bare, vi skal have lavet nogle plots. Jeg Det laver... her er ejerplots og sådan noget. Det er hjælperplots, der er lige ved siden af spawn, ikke også? Ja, det kan vi jo godt sige. Og vi her er der stadig grænsen. Og vi har grænser. Og vent, hvor stort skal det være? Det var 16 gange 16. Ja. Jeg skulle mene 16 gange 16 og hele vejen herinde. Jeg skulle mene Okay, 16. jeg tæller igen. Så, er det ikke 16 gange 16? 16 den er vej. Nå, jeg troede ikke, at der skulle være jord. Sorry. Ja, er der en af jer, der kan skrive en, der vil join, fordi jeg kan ikke. 16. Jo, 16 gange Så 16. sagde min far siger den til mig. Hvad? Nå, skal der være jo her? Okay. Nej. Vi lader YouTube gøre det. Men det var også alt for den her episode. Vi har 15 sekunder tilbage, så lad os bare sige farvel. Okay, I'm back. Bye bye. Bye bye, Chris. Bye bye. Hvorfor? Fordi videoen slutter om 3,
2, 1. Bye.